Hvad så allesammen? Velkommen til Krause FIFA. Velkommen til en lille sen video fra mig i dag denne torsdag aften. Det er altså fordi, at EA har udgivet de her nye sæt nøglekampe. Så tænkte jeg, ved I hvad? Skal vi ikke bare få en video ud med det? Først var det egentlig sådan, altså egentlig tænkte jeg, at jeg vil gerne have den ud i morgen. Problemet er bare, at i morgen har jeg planlagt Watford Karriere Mode, som ja, kommer ud i morgen nu. Ved I det alle sammen til jer, der følger med i den serie? Så tænkte jeg, okay, så kan vi sgu bare få gjort det her i dag. På lørdag ved jeg ikke, om der kommer noget endnu, men søndag kommer episode 2 af Draft-duellen. Nu vil jeg bare lige gøre det klart med, at det hele sådan nu er der styr på det. I ved, hvad der kommer i løbet af de næste dage osv. Men for nu, så skal vi altså i gang med de her nøglekampe her, som I kan se nyt set. Som sagt, og vi har Chelsea mod Spurs, Herrenfeen mod Ajax, Racing Club mod, det står der ikke, det er Independiente. Og så har vi Toronto FC mod Montreal Impact. Så jeg tænker, vi bare skal komme direkte i gang. Jeg ved ikke, hvad vi starter med. Måske, jeg tror, vi tager. Jeg tænker, vi starter ud med den her Chelsea mod Spurs. Den ser faktisk sindssygt let ud, fordi der er ikke en skid, der skal opfyldes af de her krav her. Det eneste, jeg tror, det er bare, at det bliver lidt dyrt, fordi vi kan se, at det er faktisk en, altså det er en sådan en speciel formation, der skal sættes ind i. Minimum én Chelsea-spiller, minimum én Spurs-spiller. Alle spillere skal være guld, og så 55 i holderen. Så det bliver i hvert fald ikke noget problem. Vi kan starte med at se, har vi nogle spillere fra Chelsea? Nope. Har vi nogle spillere fra Spurs? Ja, men jeg tror kun det er Pervelson, som ikke ligefrem er den fedeste at bruge i sådan en squad-billing. Lad os bare sige det sådan. Så der tror jeg faktisk bare, vi skal ud og se, hvem er den billigste Chelsea og Spurs-spiller, vi kan finde, og så bygge holdet ud fra det. Well, således skulle den første del af holdet i hvert fald gerne være fikset. Vi kan se, at vi har både Chelsea og Spurs-spilleren. Det her var de to billigste, jeg kunne finde, fordi at ellers, altså, jeg kunne godt finde, eller, okay, basically, det her var det billigste, man kunne finde på de pladser, der passede. Det eneste problem med dem er, at man selv skal ind og ligesom lave dem om fra CDM til, okay, har vi ikke? Vi har ikke et CDM til CM. Well, det troede jeg, vi havde. Vi har en COM til CM, heldigvis. Og det er sådan lidt, okay, det er rigtig, det er faktisk rigtig fucking træls, det troede jeg havde, men fair nok, jeg håber stadig, vi kan få fuld kemi. Fordi det var en meget, meget billigere måde at gøre det på den måde. Fordi jeg troede, ærligt talt, jeg havde nok. Vi kan se i hvert fald, at vi pludselig putter alle de her spillere ind. Ja, okay, heldigvis. Ja, det går stadig op, heldigvis. Fair nok. Okay, nå, men så havde jeg faktisk heller ikke behøvet at smide den der på Ali. Nå, men så wasted jeg lige et kort. Anyways, brugte de alt, ja, 1.900 her. 1.100 her, det vil sige 3.000 kreuz på klarten her. Skide enkelt, vi har endda tjent halvdelen af den hjemme på coinsen alene, og så får vi os de her, den her to sjældne guldspillerpakke. Fantastisk, videre til næste squad building challenge, og jeg tænker, at det bliver Herrenfeen mod Ajax. Vi starter med at gå ned til Eredivisie, se hvad vi har derfra. Skal være en fra Ajax i hvert fald, vi har Gudelj, fint. Og så skal vi have fra Herrenfeen, vi har ham her, okay. Okay, kan gå. Holdets minimum samlet vurdering skal være 75, så jeg tror faktisk godt lige, det kan gå. Nu kan vi i hvert fald se, hvis vi gør det sådan her. Så skal vi sådan set bare have spilleren på resten af pladsen. Det skal ikke engang være for nogen speciel liga. Okay, fair nok, men det kan jeg godt lige hurtigt forordne med det samme. Okay, det var en lidt mærkelig løsning, men hey, det virkede. Så basically, jeg smed bare, altså fordi der ikke skal være nogen som helst andre ligaer, smed jeg bare en masse random spillere ind og sørgede for, at der var lidt links imellem, for eksempel de her to linker op, og jeg linkede op med noget, noget tyrkisk hernede også, så ja, det var faktisk super, super enkelt, den, ja, super easy, find den billigste Herrenfeen-spiller, find den billigste Ajax-spiller, hvis det er muligt, så sørg for, at de kan linke op også, for eksempel hvis I har en højre bakke og en højre midt, for eksempel, eller sådan noget i den stil, sørg for, at de linker op, og så bare sørg for at få en masse links på resten af pladserne, det kan være whatever, jeg har liggende i klubben, super, super, super enkelt, og det er altså 2 ud af 4 klart. Så tager vi hul på den næste her, Toronto versus Montreal Impact, og den kan godt blive lidt belastet, den her, fordi man skal have 11 MLS-spillere og 11 forskellige klubber, hvor Toronto og Montreal selvfølgelig hver, selvfølgelig tager en af dem allerede, eller ja, tager en hver. Der er ikke noget med nogen minimum vurdering, hvilket er rimelig, rimelig godt, fordi så tror jeg faktisk godt, vi kan bruge en masse af vores MLS-spillere. Holder en minimum 80 også. Så ja, det skal jo sådan set bare være de MLS-spillere, vi er liggende i klubben. Lad os se, hvor mange vi har i hvert fald. Forhåbentlig er der rigtig mange, vi kan se. Jeg har faktisk både Drogba og Lampard. Jeg har det bare sådan, jeg vil helst undgå at bruge nogle af dem, fordi det er first owner Lampard, det er first owner Drogba.
de er rigtig, som Chelsea-fan er det rigtig godt at have liggende i klubben, men ja, hvis vi, det kan være, vi bliver nødt til bare at smide, men sådan er det. Vi smider egentlig bare ellers resten af spillerne inden, og vi kan se, at vi har faktisk en masse forskellige klubber, hvilket er så fantastisk. Jeg tror, vi har en fra Montreal, men vi har ikke nogen fra, fra Toronto desværre. Så der tror jeg, vi skal lige ud på transfermarkedet og se, hvad den billigste spiller fra Toronto er, og så bygge holdet rundt om det. Well, det ser ud til den billigste, nogenlunde, var Giovinco. Meget svært at finde nogen. De var alle sammen price fix. Giovinco, ja, som sagt, var den billigste for 2.500, men det var faktisk ikke så slemt, som jeg troede, heldigvis. Så ja, nu skal det sådan set bare være ham holdet sådan bygges omkring. Jeg tror faktisk, for at være helt ærlig, at hvis jeg bare sådan solgte min MLS-spiller, så kunne jeg få, altså jeg kunne tjene sygt meget på det. Jeg vil faktisk anbefale jer, hvis der er nogen af jer, der sidder derude og har nogle MLS-spillere, og I ikke har planer om at lave den her swap building challenge, så sælg dem. Jeg tror ærligt talt, I kan tjene sygt godt på dem. Vi kan se, at vi sætter allerede spillerne ind her. Jeg skal lige sørge for, at vi ikke har nogen fra det samme med den samme klub. Indtil videre har vi ikke nogen fra den samme klub i hvert fald. Vi kan også sætte vores spillere ind her. Så mangler vi Giovinco. Okay, jeg tror faktisk allerede, at det går op sådan her. Så gør vi sådan her, ikke? Og så skal vi bare have Giovinco ind os. Ja, vi gør bare lige sådan her, så finder vi ham nemmest. Yes. Og what? Nej, har vi ikke 11 klubber? Hvor har vi ikke 11 henne? Ah, det er Morales og den danske målmand der, der ikke får det til at gå op. Vi kunne smide, jeg magter ikke at smide Upata ind. Han er så vanvittig jo. Nå, okay, vi får heller ikke 11 klubber af det. Hvor er det så, vi mangler nu? Ah, de her to her på midtbanen selvfølgelig. Ah, okay. Jamen, så tror jeg faktisk, okay. Så tror jeg faktisk, vi gør. Jeg ved faktisk ikke, hvad vi gør. Jeg tror, vi skal ud og investere lidt flere MLS-spillere, så. Det, eller vi kan bruge Lampard. Vi kunne teknisk set klare den sådan her. Nej, det kunne vi heller ikke. Nå. Hvorfor kan vi ikke klare den her nu? Fordi vi har været også fra sådan. Nå. Det er en proces det her. Vi finder langsomt ud af, hvorfor fanden vi ikke. Nå, okay, så forstår jeg bedre. Ja, men ved I hvad? Så er det faktisk okay. Hvis vi nu gør det sådan her, så smider Giovinco derop. Så skal vi bare have tre spillere mere, som ikke er fra nogle af de her klubber her. Det bliver sindssygt svært at finde, men okay. Vi kan godt få det ordnet. Således skulle den gerne være klaret langt om længe. Og vi sparede en eller anden af vores spillere, så jeg tror faktisk stadigvæk, jeg kan få profit, hvis jeg sælger nogle af de her. Så det er faktisk fint. Vi var sådan set bare lige ude. Jeg var ind bare med at sætte Opata ned på venstre bak. Købt Van Damme for 1.600 coins, og ham er for 1.000 coins. Det vil sige 2.600 i alt, plus 2.500 for Giovinco. Så det bliver i alt 4.100 coins. Rimelig mange coins at bruge på en skide swap-in-chance, hvor du får en sølvspillerpak. Faktisk overhovedet ikke det værd, men i forhold til, at jeg skal bruge det til at klare hele squad-building-challengen, så er det okay. Vi sender den ind, bum, den er done. Og nu skal vi så videre til den, jeg faktisk var ved at tage i starten, men som jeg endte med at gemme til sidst. Fordi det her, tror jeg ærligt talt, er den sværeste, eller ikke den sværeste, nej, overhovedet ikke den sværeste, men den dyreste af dem alle sammen. Fordi, hvis du, altså, først og fremmest, hvis du kigger på det. Det her er de spillere, jeg har, fair nok, dem starter jeg med at sætte ind på holdet selvfølgelig. Problemet ved den her squad building challenge er bare, at du skal have 11 argentinske spillere. Hvor en af dem skal være fra Racing Club, en skal være fra Independiente. Så jeg startede med at tage og kigge på mit klub, sådan, okay, vi har ham her. Og så, når han er fra Uruguay, så han kan faktisk ikke bruges. Ja. Alright, jeg tror, vi har den sådan her nu. Det var faktisk ikke særlig svært. Det, jeg startede med at gøre, det var at finde den billigste fra Independiente. Det var ham her, 600 coins. Den billigste fra, Racing Club. Er det ikke, den hedder? Racing Club, jo. 1.100 coins. Super, super enkelt. Og så var det faktisk, jeg troede faktisk først, at de 11 spillere, man havde inde, skulle være ikke kun fra Argentina, men også fra den argentinske liga. Det var faktisk forkert. Sådan skulle det ikke være. De skal bare være argentinske. Så jeg kiggede i min klub, men hvad havde jeg argentinske spillere? Der havde jeg en hel masse, vi kan se, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 spillere. Og så skal jeg sådan set bare lige have skiftet de sidste to ud.
hvad hedder det, så skal jeg bare lige have ud at købe de sidste to her, som altså er Kaleti og Civelli her, eller hvordan man udtaler det helt præcis. Og så går det faktisk op. Præcis den vurdering, det skal have. Mere end rigeligt Holland. Og ja, ja, lad os egentlig bare få dem købt. Og ja tak, det går op. Vi var ude at købe Civelli først og fremmest. Civelli, hvordan fuck man den udtaler det navn, 900 coins. Og så køber vi bare ham her i stedet for Kaleti for en Buselli for 700 coins. Han var lidt billigere, så det går stadig op. Så intet problem. Holdet er klaret. Bum, vi sender det ind. En guldspillerpakke. Og hele den her, ja, sæt nøglekampe er endnu en gang klaret. Så ja, vi åbner. Pakker det her faktisk, wow, er det her virkelig den dårligste pakke, vi har, premium jumbo guldpakke. Jeg ved ikke, hvorfor sølvspillerpakken ligger helt herovre, men fair nok, vi starter med at åbne den her så. Lad os se, hvad vi får. Come on, yay. Noget godt, vi får Kuno Bianca, ligner det faktisk okay. En fin spiller i hvert fald, jeg tror ikke, han går for noget som helst desværre. Men et rigtig, rigtig godt kort, sammen med Adan, Valbuena, Vecchino og Richie. Ikke noget specielt, kunne være bedre, men kunne også have været meget værre i hvert fald. Vi sender tingene til klubben. Yes, det skarter resten og videre til næste pakke. Så er en guldspillerpakke. Her, hvad får vi? En sjældent. Og det er en spiller fra Sporting, Markovic. Yay. Feldman, Pereira, Caballero, Kiesling. Noget andet, jeg sidder og kigger på lige nu, om der er faktisk nogen, vi får, som der går for noget på grund af squad-billing-challengene, og hvad jeg kan sige af, ikke rigtigt desværre. Jo, Veltman måske, fordi han er fra Ajax, men nej, det tror jeg bare ikke rigtigt desværre. De er ikke så dyre, de spillere. Videre til næste pakke. Til gengæld, Eden Hazard på forsiden. Hvem er vores rare-spiller i den her pakke? En spansk målmand. Det er Moya fra Atletico. Fair nok. Ellers noget specielt. Får det argentinske spiller her og der, men igen, jeg tror bare ikke, de går for en skid, desværre. En PSV-spiller er heller ikke noget værd, faktisk. Nej, ikke rigtigt. Desværre. Fair nok. Sender korten til klubben. Vi mangler to pakker endnu. Sølvspillerpakken. Ja, man kunne tænke sig et håb i den her sølvspillerpakke, at du vil få nogle for eksempel MLS-spillere, eller nogle Liga Nord-spillere. Nogle af de der spillere fra Squad Building Challengen. Og hvad jeg kan se, vi har en her fra Liga Nord allerede. Fantastisk. Jeg tror faktisk, han går for noget. Hvad har vi ellers? Nogen fra, ikke nogen fra de andre, desværre. Jeg har den belgiske liga også. Okay, jeg vil faktisk lige hurtigt tjekke. Bare lige for sjov. For at se, om det går for noget. Ham her, 3K, 1.400 af 1.000 coins. Okay, 950. Ah, dammit. Lidt skuffende. Går stadig for en lille bit smule, I guess. Sender ham i hvert fald lige til transferlisten. Og vi får også ham her fra Liga NOS. Come on, please. Please, siger han går for noget. Okay, et par tusind coins. Det stadig, ja, et bud på 650. Det er faktisk decent nok, fordi normalt vil han ikke gå for en skid, så ja, yeah, I'll take it. Og sidst men ikke mindst, har vi to sjældne guldspillere pakket. Lad os se, hvad vi får. Come on, EA. Vi får Lovren. Oh my god. Det var rigtig, rigtig skuffende. Nå, fantastisk, Thiago også, ah for fuck's sake. Utrolig skuffende pakker. Som altid. Nå, fair nok. Stadig ganske fint. Vi fik den klar, fik der lidt spiller, vi kunne sælge for bare en lille smule. Langt fra tjent hjem. Det her squad building challenges her. Men sådan er det. Stadig godt tilfreds, vi fik den klar. Som altid selvfølgelig. Og som altid så håber jeg selvfølgelig, at I er nyt og se mig lave dem. Men udover det, så er der altså ikke mere at sige end tusind mange gange tak, fordi er de så med alle sammen på den her scene torsdag aften her. Som sagt, Watford Career Mode episode. Hvad end episode vi er nået til, hvorfor kan jeg ikke huske sådan noget. Anyways, den er ude i morgen fredag. Så har vi lørdag. Ved ikke nu om der kommer noget. Jeg kan ikke love noget. I hvert fald søndag draft du en episode 2 med selvfølgelig Opinji. Hvis I har en ny video, hvis I kunne tænke jer at se endnu flere squad building challenges på min kanal, så husk selvfølgelig at smide et like på videoen. Subscribe, så vi ser mere. Og vi ses.